som ved, at vi fire fra start satte os ned i studiet og skrev det sammen. Og elsker dig så meget af den sidste sang. Hvor at vi fire har skrevet os ned i studiet og skrevet det sammen. Så tusind, tusind tak. Kæmpe tillykke til Blæst med denne her pris. P3 Lytterhittet 2024 på Elsker dig så meget. Det her, det er Dina på en sammen.